I Danmark har vi 3 slags domstole. Vi har byretten, landsretten og højesteretten. I Danmark har vi 24 byretter, 2 landsretter og endelig har vi højesteretten, hvilket er den øverste domstol, vi har her i Danmark. Alle har ret til at få deres sag behandlet ved i hvert fald 2 domstole. Sagen fra byretten kan ankes til landsretten, og sager fra landsretten kan i nogle tilfælde ankes til højesteretten. Næsten alle retssager starter i byretten. Her bliver der behandlet straffesager såsom tyveri og værtshusslagsmål og den slags, hvor en person ligesom sagsøger en anden for at have gjort noget forkert. Nogle sager kan være af principiel karakter, og i disse tilfælde kan sagen starte i landsretten. Systemet med 3 domstole skal sikre, at alle ligesom får dommen behandlet retfærdigt. Vi vil ligesom komme med et eksempel på, hvordan en retssag for eksempel kunne forløbe. Vi har 2 drenge her, Ole og Claus, som bliver uenige om noget på et værtshus i byen. Og Ole vælger så at slå Claus i hovedet. Det vil Claus selvfølgelig ikke finde sig i, og han lægger sag an mod Ole. Sagen vil nu komme for en byret, hvor Claus i dette tilfælde vil være anklagen, og Ole skal være forsvar. Der vil nu blive afgivet en dom, efter der er blevet lagt materiale på bordet fra begge sider. Lad os nu sige, at Ole får 40 dages betinget fængsel, hvilket vil sige, at han ikke skal i fængsel, men at han skal opføre sig eksemplarisk og i mange tilfælde også yde samfundstjeneste, ligesom for at kompensere for, at han ikke skal i fængsel. Men det her, det vil Claus ikke finde sig i. Han synes ikke, han er blevet behandlet retfærdigt, så han anker dommen, og ham og hans anklage får ligesom sagen anket og får den ført videre til landsretten. I landsretten vil sagen så blive revurderet, og i dette tilfælde mener landsretten, at byretten har ret, så de lader ligesom bare sagen, altså der bliver ikke afgjort en ny dom, de synes det er retfærdigt, hvad der er blevet dømt, så de siger ligesom, at der er ikke ligesom noget at gøre der. Og igen, Claus han synes stadig ikke, han er blevet behandlet retfærdigt, så han vælger at ligesom snakke med sin anklager om, hvordan de kan få den her sag videre. Og han siger ligesom, at man ligesom man kan ansøge om at få sin dom til højesteretten. Og det vælger Claus så at gøre. Og deres ansøgning bliver ligesom godkendt, og Claus han kommer i højesteretten, hvor han ligesom vil lægge anklage mod Ole stadig. Og der vælger højesteretten at ændre sagen til, altså dommen til 60 dages ubetinget fængsel, hvilket vil sige, at nu skal han i fængsel, Ole, og det har højesteretten besluttet. Højesteretten vil altid kunne ændre en dom, da det ligesom er den øverste domstol, som ligesom kan bestemme over alt andet.